Yes, men det vi har her, det er en meget berygtet svensk delikatesse faktisk, som hedder surstrømning. Og det er faktisk en rådden fisk. En sild fra det baltiske hav, for at være mere præcist. Som faktisk ligger i en tønde i 3-4 måneder og rådner, før det bliver lagt i sådan en fin dåse her, hvor det så rådner videre faktisk i op til et år. Og det her det er faktisk kåret til at være verdens værste mad. Der er lavet en japansk undersøgelse faktisk om, at det her det er en af de mest ildelugtende substanser på planeten Jorden faktisk. Og det er kåret som sagt til verdens værste mad. Og svenskerne har faktisk spist det siden 1600-tallet, så det er åbenbart hængt ved. Og ja, de af jer, der kender mig, de ved, at jeg siger aldrig nej til en udfordring. Og da jeg så her for ikke så lang tid siden blev udfordret til at spise en chili, så sagde jeg klart nej, fordi jeg er faktisk lidt bange for chilier. Så bliver jeg i stedet for udfordret til at spise sådan en her, og det sagde jeg også nej til. Men så bliver jeg spurgt igen, og så sagde jeg ja. Og det har jeg faktisk lidt fortrudt nu. Jeg er faktisk lidt nervøs, hvis jeg skal sige det. Men lad os prøve at få det åbent. Normalt skal man faktisk åbne surstrømning under en spand vand, fordi det sprøjter ud, og så skulle ens tøj være ødelagt. Det er derfor, jeg tager mit malertøj på i dag. Det kan brændes bagefter, hvis det er. Surstrømning vil faktisk ikke spises af børn eller gravide kvinder. Det er i hvert fald frarådet kraftigt. Nå, lad os prøve åbne det lort her. Nej. Ej, for satan. Uff, nej. Jeg kan ikke lukke noget. Ej, det Ja, jo, det er en god er jeg ikke sikker på, at man kan spise det her faktisk. Hvad står der på datoen? Vi er slet ikke for gamle. Nej, det er det så desværre ikke, nej. Men, Ved du hvad, der ligger? 2005. Der ligger en hundebæk. Vil du ikke hellere have den, Niels? Satan, jo, det tror jeg faktisk, jeg laver. Ej, det er forfærdeligt. Hvad? Det er særligt slemt. Det kan jeg godt sige, det skal du ikke gøre. Bare lige prøv, det er så godt. Det lugter sådan der nogle gange. Det er jo, det lugter af gylde. Det ser ikke så slemt ud. Det kan jeg sagtens spise. Fy for helvede, mand. Kom, Niels, spis det. Du får ikke din mor til at kysse dig godnat oven på det der. Du er med på at skage. Jens er godt nok mere hardcore. Ej, der er skilt på, så kan jeg ikke. Det skal du have. Det er du heldig med. Hold kæft, det lugter af. Det er helt vildt, mand. Ja. Jamen, det var det. Det var det. Fuh, jeg tror ikke, man bliver syg af det, Mark. Nej, altså 8 millioner svenskere kan ikke tage fejl. Hvor må du smage? Nej, Ja, selvfølgelig må du med. Kæft, det lugter af. Netop for børn. Det er jo som på YouTube. Ja, rolig nu, barn. Det lugter af lort. Vinden er sådan noget i dag. Jeg har ikke noget der. Eller det. Så noget brød, du Niels. Jeg ikke regnet med, at jeg skulle bruge det her brød. Jeg regner med, at de kunne tage det hele. Jeg tror faktisk ikke, man spiser skin. Men Spiser man det ikke er skin? sådan hardcore. Jeg tror, det er ligegyldigt. Så tror jeg, man skal have en snaps.
Fucking ærgerligt her. Jeg tror, det var snapsen, du rakte ud efter. Okay. Det er klart, du skulle da godt, det der. Ja, det synes jeg også. Så må du bare drikke noget af det hvede der. Satan, mand. Der er sådan et snapseglas, havde du ikke det? Prøv at gå helt hen, hvis jeg kan stikke tuden i det. Jeg synes altså ikke, det er så slemt. Men når du lige får den, ordentligt. Næste år bliver faktisk rigtig smidt. Der æder Katja sådan helt hen der. Nej, det er helt vildt. Det kan du ikke sige, Katja. Du kan ikke sige det, at det ikke lugter. Det går bare rigtig godt nu. Ej, mand. Du skal have en uden brødkunst. Det er ked af at sige, det tror jeg, du skal. Det er godt. Det er godt nok. Ja, jeg vil sige, det er godt klaret, men... Det er lidt smør. Jamen, det er du nødt til. Så er det gjort. Du er kommet så langt nu. Challenge is complete. Puha. Jesper, har du været hen og lugte? Det er farven, det der. Skal du smage? Skal du have noget, Jesper? Det kommer du, Jesper. Skal du spise hele dåsen? Ja, hele låsen, så det kommer til at tage 14 dage, det her. Ej, jeg tror godt, du kan få et sted. Så skal vi have et nyt køleskab. Det er virkelig, virkelig ringe. Er du begyndt at spise her? Ja. Hvor meget skal du spise? Okay. Selvpineri. Når man tænker på, hvor meget dejlig mad der findes. Svensker. Jeg har fået et andet syn på de mennesker nu. Kom så. Så bare ned. Hvor meget vil du spise her? Hurtigt. Fy for sag. Det er kronisk dårlig ånd, det der. Kom nu, den skal ned, den der. You can do it. Venner, der sidder, hva'? Jeg tror sgu, at den vender sig der. For satan. Nej. Det var hele ens krop, den strider Mening mig med skeden imod. er, hvordan I kom på det her? Vi skal have boller i kaj til aften. Det har vi fået det skulle ned med. Nej. Kom så varmt. Nej, mand. Hjælper det at... Jesper er usandsynligt dårligt der. Jeg er nødt til at gøre den brød på. Nej, kom nu ned. Du skal prøve en enkelt. Kæft der, Ja, det bliver I snakker. I kan bare tage for jer, der er rigeligt her. Nej. det var en klam mad, det der. Jeg ser faktisk helt så klamt ud. Jeg synes, konsistensen den er nasty. Det er da bare ligesom sild. Sådan en slet. Ben i også, de har bare hugget hovedet af den fisk, og så bare losset. Er der også ben i, eller hvad? Ja. Det er fedt. Alle jer unger, der står og kigger og morer jer på den. Puha, hvad er den duft? Hvad er det egentlig? Det er rådenskab og... Det rådner uden i, det er fordi jeg dors. putter en lille smule salt i, så rådner det uden at blive giftigt åbenbart. Du kan ikke lugte noget her. Nej, det dufter. Du skal lige holde den her. Jeg skal lige hjælpe Jesper. Du skal bare blive her, hvis du forventer at komme der. Ja, hvis man skulle have lugtet sild, så prøv med lugt en super duper rådne fisk. Og det skrider der ned med brød. Det ser det rimelig lækkert ud. Det er meget delikat. Hvor føles det? Ved du hvad? Det er svært på klar. Skal du smage? Okay Jesper, det er 100 kroner, hvis du spiser den der. Du skal bare have den Hey, hvorfor går du? Hey, du tykker bare, og så pas nu på, stil den cola der. De snyder. Han skyller den ned med cola. Nej, det er snyd. Nej, det er okay. Er det godt, Jesper? Nej, er der ikke 100 kroner til nogle børn, der drikker det der cola? Oldemor. Nej, hvor er ikke udbydeligt. Hvor er den der meget? Når du begynder at trække land, hvad er det? Det er godt, det der Jesper.
synes, han tager det lidt for pænt. Okay, er den nede? 100 kroner. Godt klar. Nå, så mangler vi bare i andre. Ja, Bjørn. Ja. Nu kommer Bjørn. Fantastisk. Du er også klar. Det der cola, Bjørn, det er for Vi laver sådan en lille lækker mad. Skal jeg lave en lille, Ej, det er da slet lille lækker business til dig? Hvad kan vi nok få det hele? Jo, det Nå, er du skal så, ja. Men det er fordi, Det der med at røre for meget ved det, så må du ikke komme ind i bilen. Så kan du få en snap bag. hvorfor så? Ej, hvor er det god, Bjørn. Hvorfor så har jeg købt noget? Du ser det. Klasse. Jeg fik Bjørn. Super, Bjørn, jeg har fået dig. så kaster jeg op, eller hvad? Så det. Det er godt, Bjørn. Så Bjørn, er det Kun stikker i hvert fald. Du har tårer i øjnene. Nej, det er Jeg kan ikke. Det er Råd til. Jamen, det er lige meget. Jeg kan ikke. Super, Jeg har Bjørn. forsøgt. Jeg har stået med sådan en der i lang tid. Jens, du kan fandme gøre det. Jeg har prøvet 2 gange. Nej, faktisk. Tredje gang, hvad er det, man siger? Det er så... Hvad er det, du tykker med der? Var der nogen, der filmede Jesper? Filmede du Jesper med min? Ja, det gjorde jeg. Jeg skal nok lægge det ud til jer. Andreas, skal du have? Så lige at se den. prøve. Det smager dårligt. Så prøv, Andreas. Sådan, Andreas. Kom så, tykke. Andreas, spis nu også. Du skal ikke vende dig om. Har det nu noget? 100 kroner, hvis det ikke spytter det ud. Han ligger der lige der. Nå, den galning. Fuck, hvor ulækkert. Det er jo rent rådskab. Jeg ringer rådskab. Hvad så, ja? Der er jo nok til 400 mennesker her i. Jeg har ikke filmet med. Hvorfor må jeg så købe noget? Far, må jeg så købe? Christian, han har forstand på det, Bjørn. Hvad var det, Thor? Dine hænder i fuglebad. Ja, det er godt. Hvorfor jeg ikke? Ubeskriveligt ringe. Ej, det er drenge. I næste uge holder jeg 5 meter fra. Hvad med jer to? Jeg kan se, hvor Niels har Så der godt, men du var så sej. Det kan jeg faktisk ikke. Jeg har faktisk noget tykker med. Du skal ikke lige have en ren, for at sige, det er gjort. Det kan man ikke. Prøv du lige at tage den med dem. Jeg tror, jeg kan. Jeg lover dig, det Jeg tror simpelthen, jeg kan. Jeg kan ikke engang æde en sild, det er det der er mit problem. Okay, så kan jeg se. Men det her, det er jo ikke sild. Det er jo sild, er det ikke det? Det er sild. Det skal du ikke sige, jo. Nej, okay, det er ikke sild. Det er... Så skal du prøve uden Jeg lover dig, mand. brød. Hvad er det her? Prøv uden noget brød. Jeg tror bare, vi skal lige lade Niels stå i... Jeg kan ikke drikke det vand der. Nej, jeg sgu ikke. Det kan du forhåbentlig ikke. Jeg vil snakke til glas. Ja, det var det, du programmerede ellers. Nå, Andreas, vil jeg ikke bruge? Ja, det var før vi har åbnet. Så er det nemt. Jeg er sikker på, at vi bliver syge af det her hele andet. Nej. Nej. Det er jo sådan noget, der ABBA fik deres inspiration fra. ABBA? Ja. Dancing Queen, det er direkte ud af den dåse der. Hvad kan jeg ud tænke på for det der inde i munden? Jeg tror godt, jeg vil snakke om det der bag. Mind over matter. Exakt. Jeg ryster helt. Jeg har fået surstrømning så. Se, jeg kunne sagtens. Det er fordi, du drikker cola oven i højt. Nej, det er ej. Kom nu, jeg vil se Niels, han har bare sådan nogle. Skal du have snus til den først? Kom. Okay, Niels. Ah. Jeg kan bare gå over. Pille på. Jeg kan ikke lade være med at brække det. Det var totalt refleks. Kropsstikker strider imod. Ja, det gør det satan godt nok. Jeg har lavet en kattelort. Prøv at finde en kattelort i stedet for, så
Eller? Kom nu, Niels. Du boller, Ja. Ej, det er jo challenge, det her. Ej, det lort. Det lugter simpelthen for grimt. Det smager faktisk ligesom det lugter. Det er det værste af det. Ja. Er det rigtigt? Jo, Okay, fuldstændig. far, nu her. Nu skal jeg børste den til. Ja, det var en god idé. Det var en god idé. Og så Jeg tager lige det sidste stykke her på brød, så vi ender, så jeg kan simpelthen ikke gøre det uden brød her. det er næsten umuligt at undgå. Ja, Det lugter af fisk. udover det faktisk, så går jeg hjem. Hvad lugter af fisk? Hvorfor kommer du over alt? Jeg tror egentlig, gården lugter af fisk nu. Fik moren en lugt til det? Hvad? Fik moren lugter til det egentlig? Ja, det tror jeg. De ligger inde under sengen. Hvad kan man tænke på? Jordbær. Jeg prøver det. Hvor meget er røget ned i... Ja, jeg har spist en halv. En halv rød i fordøjelsessystemet. Og resten det er Jeg kan til simpelthen ikke spise mere. Ja, cheerio. Nå, Andreas, for jeg er ikke modig, Andreas. Super sej. Har du sløg? I også, Andreas, jeg er super. Er der flere, der skal have noget? Nej, det jeg tror jeg, vi overlader. Jeg har det lige så godt. Okay. Tak af. Jeg har prøvet, og jeg ved godt, det ikke kan. Jeg lægger det ud. Nå, vi prøver alligevel. Jeg tror, jeg sætter ned på græs, så vi får noget af det. Prøv lige at se det der. Nej. Ej, Niels, det gør du ikke. Nej, det tror jeg sgu ikke, jeg gør. Det skal gøres uden at tænke så meget over det. Er det en bund eller resten i håret? Eller hvad? Nej, Bjørn, men jeg er ikke modig. Nej, det er halvlæns, det er okay. Du slipper for det med håret. Det her det er det nye æselsbak. Ja. Ja, hvorfor ikke? Du skal ikke lugte til det. Nå, det er mindre ikke. Hvor hurtigt. Ja. Godmorgen! Det ligner en kop te. Nej, det gør det. Jeg synes, det er en relief. Ja, det er Det er til at skylle det, efter er, med. det man bruger til at skylle munden med bagefter. Så har jeg undersøgt dine nyere lidt. Trækker tid. Kom så, du kan godt. Trækker tid. Det er bare cola. Tænk på dine elever, mand. Du skal vise det her klip. Jamen, ja, Noget cola i. Det kan vel redigeres. Ja, det bliver det. den her lugt, der kan ikke lade være med at tænke på dem. Det er ligesom at springe første gang på femmeren, det der. Man skal lige Ja, ude på fliserne. slaske. You can do it! Gud, konge og fred. Ja, sådan der. Fy for satan. Ej, det er jo værre. Nej. Ej, det er værre. For helvede. Øj. Jeg skal i bad. Jeg har fået det på mig nu. Wow, jeg var pænt. Det er godt. Når du nu er væsket, så går der 2 dage før. Gammelt mand. Jeg skal langt sådan her række mig. Jeg skulle til at gøre det noget oftere. For helvede.
Ej, det var... Nå, så er det jer, unger. I kan godt line op herovre. Ja, skal du have en lille en? En Lille skarp? Ja, det er godt. Det er godt for dig. Så var dig. Er der flere, der skal have noget af det her, eller så tror jeg? Ja, skal vi give Nielsen op? Ja. Vi kan alle sammen næsten. Tak for god underholdning. Jeg siger tusind tak. Tusind tak, fordi I tog det her med. Det er jeg meget, meget glad for. With love from Sweden. For satan. Nå, men så skal vi da lå og grave ned. Det er faktisk det evige problem. Hvad gør man med resten? Ja, hvad fanden kommer med det? Jeg har en lukket af en plastik. Ja, helt sikkert. Jeg tror, at skal have 2 skud havl først. Jeg er sikker på, at det er dødt. Ej, det er vildt. Fucking bad. Det bliver jeg nødt til.